De her penge, det er nogen, der ikke har været brugt før. Og der er et enormt behov med mere end 4 millioner flygtninge ud af Syrien, alene mere end 2 millioner i Tyrkiet. Og hvis verdenssamfundet ikke kommer tættere på at møde det, der er det internationale estimerede behov, nemlig 50 milliarder, hvor man kun nåede halvdelen sidste år, så slukker man håbet hos de mennesker, og så sætter man skub i den folkevandring, vi så sidste år. Og i den sammenhæng, der er alle de her penge nye. Men stadigvæk, det er jo penge, som bliver taget fra udviklingsbistand og fra humanitær bistand. Er der ting, som I gjorde før, som I ikke vil gøre mere, fordi pengene nu går til Syrien og til Syriens nærområder? Jamen altså, hver gang man vælger at bruge en krone et sted, så kan man jo ikke bruge den samme krone et andet sted. Altså, sådan er det hjemme i din private økonomi, og sådan er det også i statens økonomi. Det, der er det helt afgørende, det er, at vi prioriterer skarpt inden for en ramme, udviklingsramme, på 0,73% af BNI, som gør, at Danmark kun er et blandt 5 lande i hele verden, der lever op til FN's målsætninger. Der prioriterer vi skarpt på at gøre noget mere i nærområderne her, og det er derfor, vi kan give et tilsagn i morgen på 100 millioner dollars, som er et tilsagn, der er dobbelt så stort som det, vi gav sidste år på den sidste donorkonference. Og det, der er perspektivet, det er jo, at hvis andre lande følger Danmarks eksempel, så vil vi i år komme tættere på at møde det samlede behov, som er i omegnen af 50 milliarder kroner, hvor man kun nåede halvdelen sidste år.